Nå, nu skal vi have noget perspektivering. Ja, og jeg vil så fortælle om, hvordan samfundet så ud i perioden. Perioden er kendetegnet ved at sætte problemer under debat, og perioden dækker over slutningen af 1800-tallet. Især problemerne om kirke, køn og klasse var centrale emner i det moderne gennembrud. Yes. Hvordan spejler perioden sig i teksten? Perioden spejler sig i teksten på den måde, at problematikken om klasseforholdene bliver taget op til debat. Erik, som sætter sig mod den hierarkiske opdeling, er et eksempel på et forsøg på et oprør mellem de her klasser. De andre, Karle, pigerne samt Lasse, er eksempler på de mennesker, der forholdt sig passivt til problemerne. For at adlyde, og fordi de havde erfaring med, at så skete der ikke noget slemt. Erik er da et eksempel på et menneske i den gerne gennembrud, hvorimod Karlene, pigerne og Lasse er personer, der indordner sig efter normerne, der var før det moderne gennembrud. Ja. Yes. Og så er der en perspektivering til en anden tekst, og jeg har valgt at perspektivere til Nådelsens brød, fordi de har en del ligheder med hensyn til klasseopdeling. For i Nådelsens brød, der handler det om Stine, der er gammel, og hun kan ikke længere passe et regelmæssigt arbejde, eller et normalt arbejde, så derfor så bliver hun taget til kassen, hvor de fattige er undertrykt af de højere rangerede mennesker, og de har derfor magt over dem. Og det er jo det samme som her, hvor forvalteren har magt over de fattige, eller Karlene og pigerne, og Pelle og Lasse, som så er kongsstedet, når han er der. Og det er jo så en tydelig lighed mellem de to, også fordi at den her magtfordeling, den er fordelt på dem, der har mere velfærd og flere penge. Og i Pelle Erobreren, der prøver Erik så at gøre et drastisk oprør ved at gå direkte mod forvalteren for at stikke ham med kniv. Og på samme måde så gør Stine oprør, da de prøver at tage hende og føre hende til kassen, hvor hun prøver at sparke sig fra sig og komme fri af deres tab.